du startet? Ja. Det er vores Ask Me video. Yeah, everybody. Boop! Skal jeg starte? Ja. Okay, Simone Kjærgaard Jensen. Beskriv jeres drømmepige og drømmedreng. Nej. Sofie Jensen. Julemanden. Tag nu ned. Julemanden. Er det ikke rigtigt? Jo. Så hun har... okay, det er Alex. Hun har stillet et til spørgsmål. Bedøm hinandens udseende. 7. Ja. 7. 8. 7. Hun har stillet et til. Er I forelsket i en eller flere? 1. Går I til noget sport? Fodbold. Jeg gik til det, men så fik jeg helt skade. Hvad vil I være i jeres fremtid? Professionel fodboldspiller. Tatovør. Professionel fodboldspiller. Stop. Har I haft sex? Hvad er det for et spørgsmål at stille? Har I haft sex med hende? Nej. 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 Slet ikke. Det har jeg ikke. Ja, kom nu bare videre i stedet for det der. Jeg gider ikke den der pinlige tavse. Ja, kom nu videre! Elsker I kysse? Ja, men ikke med hinanden. Ja. Kan I godt lide kage? Ja. Vil I spise lavkage? Kage! Okay. Hun har ikke flere spørgsmål. Så er det Oliver Greve. Hvad synes I om mig? Ja, altså, du har flotte øjne. Og du er nok også meget sød, men altså, jeg kender dig ikke sådan rigtigt. Jeg har kun hørt en masse om det. Sej grev. Sej dreng. Og så er du sikkert også bare super sej. Så er du sådan her sej, ja. Sjov. Ja. Sådan her sjov. Ja, jeg er færdig. Tak. Mit udseende har... 10. Altså, Oliver Greve, ikke? Sådan det der spørgsmål. 10. Mit udseende fra 10. 1 til 10. 10. 6. 10. Så har Magnus Rørbæk. Det er et spørgsmål til mig. Cecilie, kunne du lide Mads? Nej. Eller, det kunne jeg nok dengang, men ikke mere. Olivia Morsing. Eller, hvad hedder hun det? Morsing. Godt nok. Hvad synes I om mig? Altså, jeg kender dig ikke. Er du nok meget sød? Kender dig ikke, du er nok meget sød. Det er dig, der vinder med en. Hvad så? Kom nu bare videre. Nå. Mit udseende fra 1 til 100. Nej, 10. 5. No hate. 5. No hate. Okay, Sofie Jensen. Hvad synes I om mig? Altså, du har flotte øjne. Så er du nok også meget sød, efter hvad jeg har hørt fra Benjamin. Ja. Yeah. Er du færdig? Mm-hmm. Du er dejlig. Du er sød. Du er smuk. Jeg elsker dig alt på jorden. Du er bare den dejligste pige, man kan få. Okay, hun har stillet et til spørgsmål. Hvad synes I om hinanden? Start. Du står. Du starter. Ej, hun er verdens bedste veninde. Er det? Ja. Du er verdens bedste ven. Okay, hvad er det bedste, I ved, Alex? Sofie Jensen. Yndlingsfarve sort. Blå. Hvad står der? Oscar. Tetzlaff. Ja. Undskyld, Oscar. Ja. Ja. Hvem har I kurs på? Sofie Jensen. Oscar. Nej. Oscar. Alex. Oscar. Det er fordi, jeg tænker på hans efternavn til Jamen, bare lad være. Ja. Og så, altså det er fra, også fra Alex, ikke også? Han skrev for mig og Alex. Og så, hvor pæn er vi fra 1 til 10? Altså, hallo? Læg du på. Hvor pæn er det fra 1 til 10? Okay, altså Alex, han er nok 10.
Oscar han er nok sådan død, ikke? Altså, det ved jeg ikke. Han er nok sådan 5. 6, 7 måske. 6, 5. 5, 6 stykker. Du taber hele tiden kameraet. Nå, men vi ses, folkens. Og husk, den her video, den er ikke lavet for at hate på hinanden, vel? Snakker med Alex. Den er lavet for at sjov, ikke? Altså. No hate til folket. Ja, hej. Vi ses.